bane her, den er jo... jeg ved ikke, om den helt kan lade sig gøre. Sidste år kunne det godt lade sig gøre. Og ved med at køre rundt på den her bane uden overhovedet at bruge pedalerne. Kun til at trykke i. Man skulle ikke, det var ikke nødvendigt at træde. Men det, der gælder om det pump track, det er, at man skiftevis skal gøre sig let og gøre sig tung. Og det er ligesom, når man står hjemme på badevægten, dengang man havde den der med en nål. Hvis man stillede sig op på den, så kunne man også sådan gøre sig tung, og man lige pludselig rører op og vejer det dobbelt af, hvad man vejer. Og omvendt kunne man lige let tråde lidt, og så røge nålen helt ned. Og det er lidt det samme princip, der gælder her. Lige snart det går ned ad bakke, så skal man gøre sig tung. Og lige snart det går op ad bakke, så skal man lige lette lidt på trådet og suge cyklen til sig. Så hver gang det går nedad, så gør man sig tung. Man gør sig tung nedad. Og det er det, der genererer farten. Og man skal prøve at bruge arme og ben for at trykke ned i jorden og gøre sig tung. Og det er den der timing der kan være lidt svær. Men det er det i virkeligheden handler om. Ja. Det kan være en fordel at sætte sadlen ned her, fordi at, så kan man bruge benene meget mere til at trykke ned med, eller pumpe med, som man også kalder det. Men altså, suge cyklen til sig, gør dig let på opkørslen, og gør dig tung på nedkørslen. Og det er faktisk det, der er teknikken. Og hvornår starter opkørslen? Er det når forhjul rammer den, eller baghjul rammer den? Først forhjul, og så baghjul. Men du kan ikke gøre dig let 2 gange i træk? Altså, du suger op med armene, og så spænder du direkt med benene. Okay. Og men når du kommer ned igen på den anden side, så skal du gå tungen først i armene, og så bagefter i benene. Ja. For det kommer sådan, det er jo sådan en nærmest en samlet bevægelse. Okay. Ja. Hvad med gar? Hvad siger du? Hvad med gar? Går? Det er lige meget om den er låst, eller det er faktisk en fordel, hvis den er låst. Jeg klarer det med låsen, det betyder ikke så meget. Men altså BMX, som nok næsten er nogle af de bedste til at lave sådan noget her med at pumpe cyklen, det gør med fuld rigid gaffel, så går der ikke noget tabt i afføringen. Så er det nemmest at øve, hvis man låser sine, suspensions? Ja. Ja, jeg har da købt fuld, skal også låse bag på i hvert fald. Så rører alle energien ikke ud i afføringen, og så klart. Ja, og specielt stangen lige går bare den låst. Det giver mere fart. Og det der svar er det starten, der på den der fornemmelse af, hvornår får jeg en fart i cyklen. Jeg kan også lige vise det en gang. Her skal jeg også op i attack, den her attack position. Så jeg er klar til at trykke og gøre mig let. Og når man har fået godt styr på det her sådan pump track, så kan man igen se, at mit hoved, det kører i faktisk næsten en lige linje over hoppene. Hvorimod så er det bare kroppen under mig, der arbejder. Jeg kan lige prøve at tage en runde en gang. Det var i den store pump. Ja, det er lidt fart der. Jeg prøver det igen. Han har ikke snydt.
cirka, ikke? Det er jo det er en tung hjerne. Yderpositionerne. Og så... Der findes normale hop, jeg kalder det bare SPD-hop, hvor man sådan bare hopper op, så fordi man sidder låst fast i pedalerne, så rører cyklen med op. Og det ser sådan typisk sådan ud, så man hopper med begge hjul sammen. Og det er også fint nok. Det kan godt bruges, men det er ikke nær så effektivt som det er som bunnyhop, hvor man modsat det andet først sætter af på det ene hjul og tilbage på det andet. Og der får man mere sådan et, hvor man, der er flere ting i det, og også derfor er det meget sværere. Nej, den er med først forhjuler og tilbage på baghjulet. Prøv det igen. Så man er oppe i luften med begge hjul på samme tid. Ja. Ja. Det man gør, det er, sådan, det er flere ting, man skal igennem. Det første man gør, det er, at man hiver forhjulet over sin forhindring, man står over. Nej, det er en lille bitte ting. Vi starter så. Man hiver forhjulet over den forhindring, man står over. Og det gør man sådan, at man starter sin attack, så søger man ned, og så hiver man tilbage i styret og sådan lidt op samtidig med. Og når man først har fået forhjulet op over sin forhindring, så er man nået halvdelen af hoppet. Det næste man gør, det er sådan, at man trykker cyklen fremad. Og det er det, der faktisk giver svæve bag på baghjulet. Man sætter ikke så meget af med benene. Det benarbejde, det gør man inden. Det gør man her. Der bruger man benarbejde, så når man er her, så er det faktisk mere skulder og overkrop. Ja, har du så det du gjorde der, du gør sådan her, når du trækker benene, eller? Ja, når jeg er nede, så hiver jeg op. Og lige når jeg er her, så har jeg faktisk sådan strukket ben. Jeg står på cyklen her, så er jeg næsten strukket ben. Så bruger jeg sådan skulder og ryg til at hive frem i styret. Og det der gør, at man får den der bølgende, hoppende bevægelse. Jo højere jeg får forhjulet op, jo højere vil jeg også kunne hoppe med baghjulet. Jeg kan sige, nu har du sænket sædet igen. Ja, det hjælper lidt. Hvad nu, hvis du ikke gør det? Man kan sagtens gøre det alligevel. Man kan ikke hoppe helt lige så højt, men man kan sagtens lave et bunnyhop. Det jeg mener, hvis man skal bruge det sådan, mens man kører normalt, og ikke har dropposten på. Snit gør det. Det er det samme. Trykker du gaflen lidt ned, før du hiver den op? Ja, meget. Sådan ser det sådan ud, ja. Jeg virkelig... Ja, du bruger... Altså, for at få den op, skal jeg først trykke den ned. Ja, for at bruge gang. Ja. Så man skal virkelig trykke kraftigt ned, og tilbage til kraftigt tilbage. Og så i sådan et splitsekund af hoppet er jeg bare så op og lave sådan en lille manual, hvor jeg bare har cyklen op her, og jeg står sådan deroppe på cyklen. Der er mange ting i det. Vi starter helt basalt med at øve i at få løftet forhjulet op over noget. Det er virkelig lidt tosset, men det der med, at man får løftet rigtig godt op i forhjulet, det er nøglen til at lære at lave et bunnyhop. Du træder den ikke op over hovedet. Man kan lave et pedalhop, men det er noget andet. Okay. Jeg kan godt lige sige en ting, man skal selv passe på med, at man skal ikke træde pedalerne. Så ryger man hele vejen rundt, så lander man med noget. Ja, altså det kan man sagtens, det er bare en anden teknik. Der er ikke så meget fart på. Så kan man lave det, man kalder et pedalhop. Så kan man få den over på den måde i stedet. Det er ikke lige bedst ud i sporet, hvis man kommer kørende, så bruger For det meste har man rimelig meget fart på, så laver man bunnyhoppet. Pedalhoppet, den kan øve sig på bagefter, den er lige en tand sværere. Den måde vi gør det her,
Det er rigtig mange grene i det her. Den er fredet, den der. Vi har en lille vej, der går op. Vi hopper over det dernede. Vi kører i sådan en slags cirkel rundt her. Og så ligger jeg nogle forhindringer ud, I skal få forholdet op over. Og de her forskellige stationer, det er dem, vi skal øve os på at hoppe på. Vi sådan kan øve os alle sammen. Altså den første øvelse her, bare lige for at I skal tænke på, hvordan det skal være. Det er meget simpelt. Når man ser forhindringen, det står bare ved styr. Den her øvelse, den er helt god til at lave sådan noget videosupervision på. Det er ret komplekst, det der bevægelsesmønster, man skal gennem for at lave det rigtige hop. Så her der er det godt, hvis der er noget video eller noget iPad eller andet med, eller en mobiltelefon med en god stor skærm, kan også sagtens bruges. For netop at se, at man gør det rigtigt. Det er tit det der med, at man har idé om, at man gør det, men virkeligheden den viser altså noget andet. Så nogle gange der med lige at se sig selv på video, det kan være meget lærerigt. Nu skal vi videre til den næste fase. Der er faktisk nogle flere faser, hvis man kører med flade pedaler. Og vi kan lige så godt tage den, fordi det kan være, at I kommer til at undervise nogen, der kører med flade pedaler, og så kan I også forklare dem, hvordan man hopper på sådan en cykel. For jer, der er klikket i pedalerne, der er det ikke noget problem med at få løfte baglet med op, lige spændt fast. Det kører sig selv. Men det er kun dig, der ikke kan se. For dig, Jens, du har lidt mere svært ved at holde dig fikseret til cyklen, fordi du er ikke spændt fast på nogen måde. Så det Jens han skal øve her, det er at fiksere sig til cyklen. Der er man sådan ved, at man den ene fod, den fod, man nu har bedst med at være bagerst ved, jeg har det bedst med at være højre bagerst. Den sådan stemmer man ind mod pedalen, så man sætter sig selv i sådan en spændt på pedalerne. På den måde kan man fiksere sig til dem. Og jeg spænder imod nu, og så kan jeg faktisk holde cyklen fast under mig ved at spænde på den måde. Er det armene og foden, du spænder mod med? Ja, armene og hele kroppen sætter jeg i spænd. Også venstre fod eller hvad? Nej, kun højre. Den bagerste pedal, ikke? Har du skrevet med den venstre fod frem med den, og den anden tilbage, ikke det? Jo, den forreste kan man godt komme til at stå og vippe lidt med, men det er den bagerste, man klart skal have det største tryk på. Og ved at, sådan, at fiksere sig selv til cyklen, ja, så forsvinder den ikke under en. Og det er også det alle BMX'erne og alle downhill-drengene gør, når de suser ned ad bjergene og kommer over store hop, at de sætter sig lige i spænden, når de er ude over hoppene, for at de ikke taber cyklen under. Det er bare, hvis I skulle have nogle begyndere eller børn, der kører med flade pedaler, så er det en glimrende teknik til at holde sig på cyklen. Men eftersom alle de andre I kører med klik, så giver det ikke meget mening i at øve sig i at holde hinanden. Det er lige meget. Så skal vi videre til den næste proces, eller næste ting i den her proces, og det er det der med at få baglet med over. Nu kan I alle sammen blive forholdet henover. Ude i terrænet, der kan man også komme igennem de fleste forhindringer bare ved at få baglet op over. Baglet kommer for det meste af sig selv. Men det der man lige kan lave hoppe, det gør det lidt, lidt mere lækkert ud og lidt mere ubesvært, og man får ikke slået al energien ud af cyklen, så man kan lige så godt lære at lave det der hop rigtigt. Det så I, hvad jeg gjorde før, da jeg lavede hoppet. At jeg hiver op, og så trykker jeg cyklen frem. Du løfter ikke en lille smule op med jo, jeg gør det, at jeg spænder ned i cyklen, og så sætter jeg sådan lidt af, får jeg den op på baghjulet, og så når jeg er på baghjulet, så tvinger jeg cyklen frem. Og der bøjer du benene? Ja, og så når jeg tvinger cyklen frem, når baghjulet op, eller forhjulet op, så vil baghjulet søge op også. Er det ikke ligesom hvis du springer på hovedet i vandet, så er du nødt til at have benene lidt bedre op også? Jo. Det er også en forspænding, ikke? Jo. Spænder lidt i kroppen, ikke? Ja, det gør rigtig meget. Jeg søger ned, op, og så når jeg står her og højt op på cyklen, forhjul og løfter højt over forhindring, så skyder den frem.
Og hvad sker der med benene, når du skyder dem frem med armene? De skal give efter. De giver Du kan efter. godt trække lidt også op. Så du tager vægten af cyklen ved at bøje benene med op? Ja. Altså, men det, der giver det største afsæt, det er faktisk alt det her inden, det er dit afsæt. Og så når du først har fået forhjul op, så har du skabt al energien til at lave hoppet. Så sætter du den bare frem. Det er også derfor, det er tit til så nemt ud, dem der laver bunnyhop rigtig pænt. Det ligner ikke, det ser ikke særlig besværligt ud, det ligner ikke, de bruger særlig mange kræfter på det. Men det er fordi al energien, det samler de op inden. Og så har de den, når de har fået forhjul op, der ligger al energien, og så udløser den lige ved at poppe den frem. Så det er ikke, fordi jeg har egentlig haft lært lidt det, hvor folk sagde, bare op i en ordentlig manual, men så kommer man jo nogle gange kørende, altså et stykke tid i den næste manual, og så hopper man. Det du egentlig siger, det er, at man gør det i en bevægelse, fordi man udnytter, da man får den op egentlig til at komme over. Ja, lige nok. Jo højere eller jo større forhindringen er... Nej, det passer ikke. Farten skal være... Okay. Ja, vi snakker sådan 12-15 km/t. Så er det nemt. Kører man for langsomt, så kan man simpelthen ikke nå på baghjulet med over. Eller det gør, at man skal hive endnu højere op i styret og have manualen længere tid, inden du popper den fra. Så lidt mere fart gør det lidt nemmere at komme over. Hvad er din holdning, når vi tit kører over større træer og forhindringer, så gør jeg det simpelthen, altså lige fra forhjulet op på stammen, men så lægger jeg faktisk min dæk af på forhjulet på stammen, og så smider jeg cyklen ind over. Det er en helt anden teknik. Ja. Det er den til at komme over stammer. Ja. Og det kan du gøre ved den at hoppe helt eller du kan bruge den der stammer til at lige at sætte af på. Ja. Jeg bruger den der, hvis det er en rigtig høj stamme, så gør det, at man lige popper forhjul på, og så lige sætter af bag. Ja. Yes. Lykkes det? Et sjældent gang imellem lykkes det. Måske 1 ud af 10 gange. Man kan ikke nå at trække det. Vi stopper den her. Komme ud af svingen her med mest mulig fart. Jeg står hernede og holder øje med trafikken. Det er det, når de står, hvis det kommer nu. Jeg kan godt komme biler kørende ved jer. Men vi starter med at trille op fra bakken her, så rundt i svingen, og så ind ad single tracket. Og lige snart man rammer svingen hernede, så må man ikke bruge sine pedaler mere. Så det gælder altså om at komme ud af svingene med mest mulig fart. Og så triller man af single tracket hernede. Og så når man ikke triller mere, så sætter man sin dunk ud på sit fornavn. Og så kan man se, hvor langt man er kommet. Og så træsker man ellers tilbage igen, prøver igen, så man kan trille længere. Og det man får ud af det er at øve med at få farten ud af svingene. Men vi skal jo have... Det er sådan lidt snyd der, fordi at samtidig med, så skal vi have øvet jer i at lave det her sådan lænesving. Den kører vi med samtidig med. Og det er en teknik, hvor man sådan læner cyklen mere ned, end man normalt vil gøre, hvis man bare kører der så på sadlen. De fleste de laver sådan, når de drejer cyklen, så læner de sig lige så meget med cyklen, og så læner man sig rundt i svingen. Det er lænesving, som jeg kalder det. Der læner man cyklen mere ned end kroppen, og så har man sådan kroppen op over her. Jeg kan lige prøve at forudse en gang, hvor jeg kommer ned af svingen der, og så jeg bruger det her lænesving hele vejen rundt. Lænesving. Ned her. Det er altså den her, sådan, hvor jeg sådan læner mig modsat den vej, jeg drejer. At grunden til, at man kan dreje skarverne facon, det er, at man holder, i stedet for at man har tyngdepunktet helt herude, så får man mere ind over cyklen. Og det gør, at man kan trykke mere ned. Og plus, hvis den skulle ned og skride lidt, så har man ikke tyngden herude, og så er man sikker på, at den ryger væk under dig. Du har tyngdepunkten herover, og den skrider lidt, så har der en masse tyngde hen over hjulene til at gribe den igen. Og det er det, der gør, at man kan dreje skarpere. Derudover så er der også
rigtig meget med, at dækproducenterne i dag, de er blevet super skrappe til at lave forskellige gummiblandinger i dækket. Sådan så at midterknopperne, de ofte laver det en lidt hård gummiblanding, og sideknopperne, de laver det i en rigtig blød gummiblanding. Og den her bløde gummiblanding gør så, at det giver endnu mere greb. Hvad vil vi rigtig gerne have ud af fat i vores sideknopper? Når vi begynder på den her øvelse-leg, så kommer nogle af jer med så meget fart på, at I vil have så meget fart på, at I næsten kommer over bakken her. Så i stedet for, så triller vi ned af sporet her, og den går sådan lidt op ad bakken, så bliver I ret hurtigt bremset. Men den fart, I er optjent her, den vil stadigvæk blive potet på, hvor langt I triller af på stykket her. Så det er det her omkring jeres stunke kommer til at stå, hvor I skal slå jer selv. I kører altså en konkurrence mod jer selv om at få flyttet jeres stunk. Og det gør I ved at blive hurtigere igennem svingene. Og det her sving, det er jo ligesom det vi fik præsenteret i går, da en af grupperne var der. Det der med at læne cyklen ned, have vægt på indersiden, styret, pedalerne skal stå rigtigt, og så er det simpelthen at læne cyklen længere ned end en selv, samtidig med at man er i attack. Der er rigtig mange ting her. Yderpedalen skal være nede. Så skal vi læne cyklen, så den læner mere end en selv, og vi er over cyklen. Så man så har den her sådan, så man står på den her position, den vi også øvede i går ved en af holdene. Så man har den her position. Og så triller man den igennem de 2 sving. Når man ikke triller længere, stiller man dunken ud for ens fornav, så er det ens for alle. Og så gælder det at få i armen, og se om vi kan rykke jeres dunk længere og længere. Og man må ikke træde pedalerne. Lige når man er med bakken, så er det no-go at træde pedalerne. Du skal herovre og filme i stedet for. Uden med knæ, uden med inderknæ. Hvor langt har han numsen tilbage i forhold til sadlen? Og han er foran sadlen. Så jeg troede nemlig, at du havde hele hoften ud på den her side af... Nej, jeg har Jeg troede du havde den ude på den her side. Altså sådan her. Så synes jeg næsten, at sadlen er for høj. Jeg laver de sving der, så laver jeg sådan her. Så er jeg sadlen helt ude. Hvis man kigger på World Cup-feltet, ikke på XC, hvor det er alle sammen på den høje sadelpind, så er det ikke særlig mange, der laver det her type sving. Og jeg tror simpelthen, det er fordi, det er for energikrævende. Ja. Hvor du i et normalt XC-løb, der sidder du på sadlen, fordi der kan du spare kraft, du holder din egen vægt. Ja. Det med, når du laver det sving her, så skal du holde hele din egen vægt med arme og ben. Ja. Og det har man ikke lyst til at under et løb. Der skal man bare spare på kraft, og køre så økonomisk som muligt. Ja. Ja. Så jeg tror, at der vælger man sådan at prioritere anderledes, også fordi cyklen er sat op anderledes. Ja. Ja. Så sidder man mere bare og laver det normale sving. Ja. Ja. Men til en duroløb, hvor kørselsøkonomien ikke har så stor betydning, der ser man så virkelig, de laver den der. Ja, ja. Bare for at få mest muligt fart. Men der er deres sadel så også lavere? Ja, ja. Så det er det med at
få den ned væk, og så kan du lave de lidt andre teknikker, du kan arbejde med mig overfor. Ja. Det er derfor, jeg synes, en dropper er så genialt, fordi så er det bare meget nemmere at lave de der lænesving rigtigt. Ja, ja. Her I kører med klub. Hvor de sidste kommer op, venter I, eller kører videre, eller hvad gør I? Bare lige lad dem få vejret. Ja. Ellers er de jo helt meget. Ja. Det dummeste er at stoppe på en bakke, som vi gjorde her. De forreste, de står med lidt syre i benene, og kommer ikke af med den syre der. Og de sidste, de kommer op med høj